Kender du Ditte? Ditte bor med sin mor. Dittes mor hedder Mor. Mor er tit på job om natten, så Ditte er ofte alene. Men det gør ikke spor, for i aften skal Ditte i bad. Og Ditte elsker vand. Mor er på vej ud af døren, men Ditte er glad. Du skal også vaske dig, siger mor. Ja, ja, siger Ditte. Ikke kun plaske det hele til. Nej, nej, siger Ditte. Sidst var der vand alle steder, siger mor. Ditte viser hendes sæben. Jeg lover at vaske mig, siger Ditte. Ditte elsker bobler. Mor tager på job, så bad får lige lidt flere bobler. Nok bobler til et stort skæg af skum. Og skum nok til at bygge højt hår. Mere skum. Flere bobler. Nok til et helt hav. Man kan ikke få for mange bobler. Ditte elsker at svømme. Hun er især god på lavt vand. Hun skal bruge sine vinger og bæltet af kork og en maske og finner. Nu er Ditte klar. Vandet kan bare komme ind. Ditte er klar til at bade. Hun står på en høj vippe, der er meget langt ned til vandet. Selv fugle er bange for at falde ned. Men Ditte er ikke bange. Sikke et klask, det vil give. Ditte elsker at dykke. Hun gad godt at dykke ude i havet. Og se på fisk og sunkne skibe. Ja, måske møde en rigtig haj. Bare rolig. Ditte er ikke bange for at blive spist. Hajen kan bare komme ind. Alle sultne hajer kan få en på tuden. Ditte elsker at være havfrue. Halv pige, halv fisk, helt helt. Hun samler perler og redder små fisk. Hun kan svømme som en sild, hoppe som en delfin og sige som en and. For selv en havfrue kan være sej. Ditte elsker at redde de syv have. Ditte elsker at være pirat. Hun sejler rundt og røver skibe. Hun finder mange smukke øer og endnu flere skatte. Ditte kan både fægte og slås, også selvom hun har træben og klap for øjet. Alle på de syv have er bange for Ditte skumskæg. Ditte elsker at være de syv haves værste skurk. Ditte elsker at sejle ubåd. Der er så smukt under vandet, som i en helt anden verden. Ditte sejler dybere og dybere. Det er koldt nede på bunden og mørkt, meget mørkt. Og her er alle fisk både store og ægle. Måske er det bedst bare at blive inde i ubåden. Ditte elsker at være et uhyr. Hun bor på bunden af havet. Ditte holder øje med en båd over sig. Hun mærker sult efter små sømænd. Så Ditte går til angreb. Hun hopper op af vandet, og med et kæmpe plask lander hun oven på båden. Ditte hader at sidde i et tomt bad. Men næsten alt vandet er væk. Vandet er nu mest uden for badet. Ditte ser alting dryppe. Hun går i gang med at gøre rent. Ditte må sjappe og svuppe og øse. Sikke et sted. Der er vand over alt. Ditte har travlt. Alt skal tørres op. Hun henter flere klude og mors kost til støv. Mor kommer hjem fra job før tid. Hun ser Ditte knokle. Både WC'et og bad er rent og fint. Men Ditte er helt svedig. Du skal vist i bad igen, griner mor. Men det er okay. For mest af alt, så elsker Ditte vand.